Det havde jeg nede fra Valsø af med god kamp. Og må den bedste kvinde vinde. Det er heldigvis ikke din mand. Ikke i dag. Din der fik der noget at leve af. Jeg synes også, de skal have på det her bord. Synes du det? Ja, det synes jeg nemlig. Jamen, lige så Så kan bestemmer. du se, Så starter du. Ja, det tænker jeg godt, du vil sige. Vi skal vende på altså. Og I må være efter mig, hvis I ikke synes, det står ordentligt. Jeg sætter mig her. Ved du hvad, det gør det sikkert. Jeg stoler på, at du har styr på det. Ja, jeg ser så godt, jeg kan. Den har givet, hvad den kunne give. En streg til Jytte. Ja. Den har også givet det, den kunne give. Og en streg til Vi Anita. starter godt. Der er ikke Så er der plads til forbedring. Så har vi begge to det samme Ja. udgangspunkt. Jo, men der er også plads til forbedring. Ja. Det er der ikke, hvis vi lægger alt for hårdt ud. Nej. 24. Og Jytte får så Jeg vil have en ny kø. Jeg er sikker på, at det er den, der er årsag til det. Ja, for det er ikke os. Nej. Den er fandme også for stor. Nu ligger der 5 Og Hvis en jeg streg er heldig, så til ligger der lidt Anita. rødt. Men jeg har før brændt sådan noget rødt der. Så. Det er imponerende, når man kan ramme lige imellem. Ja, Ja, der er 4 til. kan man altså. Det har jeg gjort så mange gange. Ja, det er nemt nok. Så ser man, der er plads både bagom og forhøj og midt imellem og det hele. Selvom de ligger så tæt, så de ikke kunne lade sig gøre. Ja. Jesus, Og det blev 4 til Jytte. Ja, undskyld. Så nu får du ikke så pænt lidt sort måske. Ah, frygt og blejt og mirakler. Ja, ja, men miraklerne skal til først. Ja, Ja, det skal tag miraklerne først. Det er absolut ikke måske lige, jeg lægger det. Det kunne også gøre det. Nej, det var så ikke sådan. Det var ikke det, nej. Streg til Anita. Det er meget bedre til dig. Ja, nu ligger du op til rødt igen jo. Ja, Det Du er der så tit. flink. Ja, men sådan gør jeg tit. Nå, Jeg vil også ønske, at jeg kunne spille den tit. Men ja, Jeg synes ikke, at jeg kunne lave så meget op til mig. Det det er glemte bare begyndt helt det her. og 4. nej, det gør du ikke. Værsgo, nu har jeg råd på Det var det 4 sidste. til Jytte. Det vil sige, at det er først, når den har spillet. Ja, det er også rigtigt. Det var 6. Der er ingen af fingrene, så det tuber lige op. 10. Så kan jeg vælge resten af stedet, og der er nok meget bedre.
heldigt. Ryddede vejen. Tak for det. 6. Nej, 10. Nej, 12. 12. Der var 6 før. Ja. Undskyld. Ja. Nu vågner jeg. Jamen, det er i orden. Du længere om at vågne og så. Det bliver aldrig godt med. Nej, det er den der i morges der er helt galt. Nej, helt galt, mand. Der var der ikke noget at klappe for. Nej, det var der fandme ikke. Og 12 til Anita. Det var bare det der. Nu kommer jeg da i gang. Ja da. Det var altid noget. Ja. Jeg vil gerne i gang, inden du løber alt langt frem. Ja, det kan jeg godt forstå. Men det, ellers så plejer jeg at gå i stå. Så. Så klapper den dernede. Streg til. Lykke. Det kan man altså ikke. Sådan nogen ved jeg ikke, når man spiller. Nej, Ja, det er sådan noget i den retning. Man må prøve at se, om jeg kan et eller andet, der kan hjælpe jer der end der. Det er noget, jamen det er det. Jeg skal bare se, om jeg kan få den der til at rende derind og derover. Det kan man ikke. Ja, du skal ikke spørge mig. Nej. Fuld knald på, så ser vi, hvad der sker. Det var lige før. det var Lige før. snart ved Streg til næsten. Anita. Nær ved næsten. Jeg skulle have skudt på den anden. Ja, omskud. Det er streg til Jytte. Ja, ja. Vi har ikke så travlt. Først frokost om kvarter. Ja. Nå, skal vi spise godt? De første siger det jo hele tiden, men løbende... Hvad siger Leila? Der er ikke fællesspisning. Hvad siger du? Jeg siger, der er ikke fællesspisning. Nå, okay. To. Jeg tager den lige igen. Fire. Ej, Det kunne den ikke tåle. nej, det kunne den da ikke. 4 til Anita. Ej, nu holder det fandme op. Det synes jeg også, jeg har prøvet nogle gange, det der. Streg til Jytte. Det gik ikke den her gang. Streg til Anita. Jeg skal være heldig hver gang. Nej, sådan er det jo. Streg til Jytte. Jeg tror, jeg kører hjem. Nu kan jeg sgu ikke hjem. Ja, jamen, det er snart væk nu. Du skal ikke være nervøs for at ramme mig. Rulles sammen.
Og den er godt nok lige heldig, og det var et godt skud. 8. 6. Henning, hun hørte det ikke. Nej, jeg har ikke hørt. 8. Nå, Nå, okay. godt. Og det blev de 8 til Anita. Skulle vi få ud på byen igen? Det kan man da godt sige. 8. Ti. Nej! Det blev 10. Ja, jeg tror sgu ikke, man kan snitte det ind på den her vinkel, men det kan man. Måske kan man. Det skal prøves. Det koster ikke noget at prøve. Det er ikke sådan, man skulle spille 6. Nej. Ikke lige den vej. Streg til Anita. Så kan vi gå. Nå, okay, så. Og krølle. Ja, det er udgangspunkt, ikke? Her. Ja. En streg til Jette. Jeg siger højt til, når du melder op til han. Nej, det er fint. Må råbe, hvis jeg ikke siger det højt nok, eller noget. Ja, han havde øl på. 4. Nej, vent lidt. Jo. 4. Og så kan du selv pille den ud indenfor. Så kan jeg selv få lov at lære det, kan jeg. Ja. Ja, det blev 4 til Anita. 6. Så kan man lære det, når man ikke er den ene guider. Ja, ja. Nej! Og så streg til nogen. Jette. Det er jo ikke det, som det første spil. Nå. Det lukker ikke. Streg til Anita. Vi får noget sukkerkold. Ja. Frokostkold, Ja. tror jeg.
inde hos naboen. Det kan godt være, at du skal derover. Det tør ikke lukke. Der røg ind i hullet i hvert fald. Oh. Så har du den nu. 10. Det er den røde, der går igennem i stedet for. Ja. Nu 10 til Jytte. Og så er bleg til Anita. Streg til Anita. Klar ved lap. Det skal også blive nu. Ja, det ser jeg sprækkende ud, men sådan er det. Nu går du fandme ind. Nej, du gør ikke. Nej, hvem vil ikke, som jeg vil? Nej. Streg til Jytte. Der skal være så mange tager jeg nu. Du har rigtig fået fat i klapballerne. Ja. Og streg til Anita. Jeg har heller ikke noget, du skal lige godt. Nej, det er også. Det er jo sådan spillet er. Du skal bare lære at spille dem. Ja, det er jo så det. Åh, for Og det øver jeg mig på. Der er heller ikke andet at gå her. Sådan må man ikke. Streg til Jytte. Nej, det er her, skal man sætte den. Ja. Rolig, rolig. Ja, ja. Det må man ikke. Så kan man jo godt vinde mange penge. Ja. Men jeg ved godt, når man ikke må. Jeg plejer kun at gøre det, hvis jeg hjælper dem derinde. Sådan. Sådan. Nu laver man rød. 4. Det vil slet ikke sige, at det var nogen hånd, jeg prøvede at lave. Det er virkelig ikke. Ja. For helvede, hvad er det? Hvad skal det blive til? Det bliver ikke til ret meget mere end det, du har lavet. Men Nej. Blev 4 til Anita. ja. Du vil have mig op i den vinkel der hele tiden alligevel. Så. Og så Tak. 4. Det var det, du skulle lære mig, det der, tror jeg. Nå, ja, men jeg vil helst ikke lade fra mig med den slags trick der. Det er så svært at forklare. Ja. Jeg er ikke sikker på, at I forstår dem. Ja, det er uden at vælte kejleren. Nej, det kunne jeg ikke. Nå. Der blev det 4 til Jytte. Ja, vi følger os ad. Der er mange drikpauser her, fordi vi står lige hele tiden. Spiller du Så på for rød? Sørensens. Nej, det gjorde jeg faktisk ikke. Den Nå, skulle heller ikke have okay. spillet så meget, som den gjorde. 8. Det skulle have ligget tilbage, men Ja, så den var klar igen. ja. Kan man lade væk på det her? Eller skal man hellere skyde efter den der? Nej, det skulle jeg da hvert fald ikke. Den anden lå jo lige til det. Ja, men
Jeg tror ikke på det. Nej, jeg Og hvis kender ikke det man godt. tror på det, så kan man godt lade være med at spille den. Nej! Det var altså direkte, siger jeg bare. Jamen, det må man også gerne. Nå ja, det må man godt der. Men ikke direkte rød, måske. Det giver ingen gale idé at spille. Men når det ligger så tæt på der, eller ligger helt op ad banderne, ikke til at komme til at støde ordentligt. Nej. Det kan mine hænder Jeg kan ikke slet over. Nej, det vil jeg ikke. Det er en del af gamet. Hvad kan det? En skid, tror jeg ikke. Eller kan den? Nej, hvor er det altså ærgerligt. Streg til Anita. Det var det røde, jeg gik med. Nej, Sådan det kan spiller man man ikke ikke. huske. Sådan spiller man ikke rød. Nej, nej. Det er derfor, jeg så at sige aldrig spiller på rød. Den der går direkte i hovedet. Nej, hvad laver jeg? Hvem har kridt kødene? Nej, jeg har kridtet. Jeg kridter hver gang. Kan man klippe så meget også? Det vidste jeg ikke, man kunne. Nej. Se. Se. Se, der var At den så ikke gik i kejleren, som den skulle, det kunne jeg ikke forstå. Men den 4. fik til gengæld lavede rødt, det gik Den jeg ikke efter. misforstod ordren. Den fuldstændig misforstod det. Hold da op. Og den også. 6. Nej, 10. Nu kan du da også gå på vandet. 14. Jeg spillede en langband, og så laver jeg rødt. Nu kan du da. Man skal ikke spille efter rødt. Nej. Det er jeg ikke, men hvis jeg spiller mod noget andet, så Ja, laver så jeg får man rødt. på det røde. Ja, er der flot. Det er meget sjovt, men Men lige nu, der kan du da næsten gå på vandet. Så flot. Og et eller andet. Du behøver ikke at slutte med at snit på 5 igen. Den kommer, den kommer, den kommer. Ja. Syge. 18. det skulle ikke lige, hvad det skulle være. Det skulle være... Blev 18 til Anita. Det er da heller ikke tosset, kan man sige. Ej, det skal Lad os se. Det er vist min Det skal man da største ikke klage serie. over. Min største serie i dag. Nu har jeg spillet 1 af 5, og så en god serie. Ja. Jeg er snart ikke det øje tørt. Nu er i gang. 2. 6. Nej! Det gjorde den ikke. Jo, det gjorde den. Den rendte forbi. 2 til Jytte. Ja. Hvad kan de der? Det kan du ikke. Det dummer hun desværre, hun tænkte kun. Men nu prøver vi. Det skal prøves jo. Ja, ja. Så kan vi komme til En streg til Anita.
Ja, men jeg regner med, at jeg næsten kan få den direkte ind i stedet for. Otte. Jeg vidste det godt. Jeg vidste godt, det var umuligt at spille rød på den der. 8 til Jytte. Jeg holder mig over snittet, så det er fint. Men når ikke det ene lykkes, så kan man altid hænge sig op på noget Jeg andet. siger det der, så længe man smitter sit snit, så... Så kan det ikke være helt galt. Nej. Nej, resten er ret ligegyldigt. Mit snit var der vist heller ikke i din kamp. Overhovedet. Og streg til Jytte. Nej, ikke til mig. Det var altså til Anne. Anita, ja. Eller Anita. Nej! Nej, omvendt. Ja, en omvendt et eller andet mislykket. Streg. Men altså, jeg gider jo ikke lave de der baller. Jeg kan jo ikke. Og den der streg. Hvor du på den? Gå nu hen og tag den for helvede. Kan du blive færdig nu, eller? Den går aldrig nogensinde derind til. Det har den lidt svært ved. Ja. Den er for tung i røven. Jeg tror, vores spor er skævt. Ja. Det er det. Jeg tror også, det er det, der er galt. Oh, Se, nu skal du ikke komme i gang med at vælte noget på. jeg skal man fjerne den, eller hvad? Nej, den når ikke derned igen, så jeg kan godt gå ned. 6. Nu kan jeg godt gøre klar til næste stød. Okay. Så mangler du 16. Godt. Fjols. Skal vi vippe det? Skal vi køle den ind? Ikke. 8. Der mangles 14. Jeg kan spille på rød. Ej, prøv at se, hvad jeg ligger op til dig. Ja, det er dejligt. Det er simpelthen fantastisk. Seks. Ja. Nå, ikke. Vi venter lige til vi er færdige. Ikke? Ja, jo, det gør det. Jamen, det var det her. Nå. Jamen, jeg skal lige finde ud af, hvad jeg selv vil jo. Ja. Efter bare vejen. Nu gør jeg det, som flest vil undgå at gøre. I sådan nogle. Nummer 6. Ja. Jeg er stadigvæk over snit. Den kommer
var ikke klar. Men du lægger den godt igen, tror jeg. Du er lidt flink ved mig, synes jeg nok. Ja. Er det fordi, du har ondt af mig, eller? Klæder Nej, du? det er fordi, det skulle ligge godt til mig selv, hvis ellers jeg kunne lave noget, men det kan jeg jo ikke. Nej, nu prøver jeg noget andet, i stedet for at snitte den ind. Ja, godt klar med en økseskaft. Hvad for noget? Nå. Hør på den dernede i hjørnet, Anissa. Og så har jeg langballer, dem kan jeg ikke lave. Nej, så laver du Mange. rødt. Mange af. Ja, så laver man bare rødt. Så laver du bare rødt. Nå, Det plejer du. Ja, der kan du se. Kan du se, nu kommer den igen. Fanden om ikke du gør det. Edmerne, mand. Du skulle Nej, ikke så. sige. 4. Nej. jeg er godt lidt imponeret over. Det er faktisk det, man kan. Er du lidt imponeret over? Den der har også en forkert vinkel. Har den ikke? Jeg er bare lidt sjov. Den der, den skulle helst ikke komme op og lave ravage. Gør den det? Det gør den. Nej, det er så heldigt. Nej, du er heldig, at den glider af på den. 10. Må jeg ikke følge med? Så vil jeg gerne lige kunne få den der til vel 2 pinde. Kunne det ikke være sjovt? Jo, Nej. Jeg også bare lave Nej. rødt. Kom ind på, hvem du ja, det spørger. kunne jeg også prøve. Ja. Du er faktisk ret god til det røde, jo. Ja, når jeg spiller efter det. Nå, Men nej. Det var ikke den der vej. Du væltede godt nok 2 pinde, men farven var men den forkert. forkerte farve jo. Så se, den ligger der igen nu. Ja, Kan du ikke smide det ind den vej? det kan den måske, hvis man er lidt heldig. Og Dumme til hænderne i dag. Åh, helt vildt, mand. Det er det frostværd. den skal godt nok snittes meget yderligt og alt muligt, men ja, det skal prøves. Suban, det findes også. Det bliver jo bare ramme en. Det gør den så ikke. Du ellers er svært at så det ud, som om du godt kunne have Ja, haft det sidste ja. med. Måske skulle jeg gerne have sådan en. Kunne I se det røde, jeg ikke kunne? Ja, du skal lade Prøv være at se, med. hvordan den ligger til Du skal jo spille langbal. Hvor bare Så får du det røde jo. Og så ligger jeg op til dig bagefter. Ja, det skal du ikke høre for. Det er fordi, vi skal først have mad kl. 2. Nå. Men så er det bare at få det ind. Se, og det gør jeg ikke. Jo, den røde kom der ind. Ja, Du er lige så god som mig. Du er den røde, den kan køre dig. Hvad er det for noget? Jeg ved det sgu ikke. Jeg tror, jeg trænger til frisk luft og en pause og alt muligt andet godt. Ja. Jeg vil også bare lige vente på 2 pinde. Skal jeg ikke prøve at se Jo, gør bare, men jeg har jo et udlæg. Nej, der har jeg ikke. Nej. Du kan bare slukke det af, og så er det overstået. Hvis du kan. Nej. Ej. Kan du ikke huske, det tog en time, men vi manglede 2? Man kan tage sig sindssygt Det lang tog tid. simpelthen så lang tid. Hvis de ligger pænt, så burde... Nej, det gør de ikke. Godt. Jeg havde håbet, at vi lige kunne have lagt sådan lidt pænt ved siden af hinanden, Ja. så man kunne være helt sikker på det røde der. Ja. Men med den afstand kan man godt lave rød. Ja. Måske. Lav en Men jeg får en lappeband. klapbal her. Det kan man også lave. Det er det, jeg får. Det giver så ikke så meget point. Jeg ved, det bliver en klapbal. Det er det, der er det værste. Ja. Nej, Du kunne. Der er 4. Så det er danse og hele. Så. hold da op. Yes, jamen. Så er der lås. Ja, det sætter vi pris på. Men så skal vi vide, hvem der skal spille den næste kamp. Den ligger på bordet. Det er den nu. Hvad hedder det? Drikkevarer, de er ikke med i maden. Det køber man stadigvæk selv.
Jamen, jeg har... Hvad står der? Ja, mod Milene, og jeg er altså nødt til at skal på toilettet. Jamen, vi skal have frokost nu. Det ved jeg ikke, om vi skal, for dem skal vi Jo. spille. Jo, frokost. Nej. Vi står, vi får ikke noget at drikke, og vi får ingenting. Det er Nej, det er roligt med dem.